Og velkommen til Guys Playing. Og i dag har vi Max Mads og mig. Og vi starter lige med. Og I kan godt huske Mathias 2D. Men han er mange skulle stadig lige sit internet. Lidt ærgerligt. Men det er der ikke noget ved. Jeg tror det og ja. Markus han der har med hjerte bagved sig. Markus for et skidt Dr. Mundo. Armed and ready. What the? Welcome to the Twisted Tree Line. Se. I'll scout Gå tilbage for Jeg står bare stille. De vil have, du skal, han vil, Dr. Mundo vil have, du skal gå top. Hvor er det nice det der. Au. Gå tilbage for det, Dr. Mundo. Du gør det klog. 2, 3, 4. Skal jeg gå top til ham det? Du går top til mig. Au. You have slain an enemy. Minions have spawned. Løb for helvede. Han tror jeg ikke at prøve på. Slain. Fuck. Jeg fik 2. Vi fik 2 kill. De fik Du er i hvert fald ikke, jeg fik det. Men vi fik Skal jeg gå efter attack, eller skal jeg gå efter hurtighed? Så er jeg. Så. Hvad har du købt i starten, min? Ikke det samme som jeg plejer. Okay. I'll scout. Ja, så vil jeg sige, at købe Vampire Scepter, altså den til Bloodthirster, og så spare op til Bloodthirster, og så bagefter Bloodthirster, så giver den Phantom Dancer, og så en Infinity Chaser. Jamen jeg tænker, jeg skal ikke gå efter hurtighed i stedet for. Ikke kun hurtigt, Ja, men jeg skal i med. hvert fald lige have noget hurtighed, fordi ellers så... Nej, Jeg du køber har lige... allerede sko i starten. Ja, men det, jeg køber lige to svær, så... Jeg vil bare sige, at du skulle lige så godt købe en Bloodthirster, og spare op til en nu. Ja, men... I'll scout ahead. Nej, jeg tror, de skal... Det går jo... Nogenlunde. Au. Du må ikke dø. Det gør jeg. Has been slain. Enemy double kill. Lol. Fuck, det var røv, det der. That's gotta sting. Bliver værre. Jeg sagde, det var dumt, på grund af, nu dør du. Swiftly. På grund af Brain, han kommer der. Nej, det kan jeg ikke, nej. Prøv lige ind mod mig. Bare blive op. Løb op, det er bedre. Allerede 3 kills, mand. Kører for mig. I starten med First Blood, du lavede måske også lidt KS, på grund af, at du bare stod stille og var klar til at få det. Okay, lige smule. Kun lige smule. Nu kan jeg kun lige først 2 rødsvær, og så sparer jeg op til flere størrelser. Det synes jeg er lidt af dumt. Jamen det er bare fordi, hvis jeg kan ikke lide det hurtigt. Hvis jeg hurtigt ikke, så kan jeg indhente folk. Ja, men til gengæld, så kan du ikke få dem lige så hurtigt, på grund af, at du ikke dammer en Jamen det bil. er derfor jeg kun prøver ved... Men det er derfor jeg... Derfor kan jeg blødstørste bagefter. Kun bare lige være en lille smule hurtigt, for ellers så kan det også være, at jeg når lidt... Au. Nej, Dr. Mundo. Lad være med at gå derned. Oh my god, Coco. Hvad? Kom, vi går ned og skal få ham. Vi går ned og tager ham der.
Pas nu på, hvis det ikke er nogen. I'll scout ahead. Nu. Yes, sir. Lol. Lol, det kunne være min det der. Nej. Jeg hørte, vi skal lige have mit angreb ind med angreb. Ja. Whatever. Og hvad? Armed and ready. I don't care. Hut, 2, 3, 4. Nu. Nej. Okay, men det er bare lucky, at man får de der kills der. Jeg går lige frem til. Ja, det er helt godt. Hvad fanden er det, du spiser egentlig? Rugbrød. Hvad? Rugbrød. Hvad er der så spændende med rugbrød? Ja, undskyld, jeg angriber ham. Det går ikke det der. Du får bare ikke nogen kills ind. I'll scout ahead. Jeg tror, vi vinder den her. What the fuck, laver jeg? Au. Hut, 2, 3. Kom så, Dr. Mundo. Baby. Løb. Jeg tror bare, jeg recaller. Men det... Armed and ready. Red selv, Mundo. Au. Yes! Jeg fik ham lige. Yes, jeg fik, og så dør du. Ja. Det var grådighed, ja. Jamen, Du jeg skulle fik, lade være. jeg Det tror, kunne- han fik mig, så han fik ikke noget kills. Ja, men du skulle alligevel lade være. Ja, hvad så? Jeg skulle bare lidt for ham, ikke? Han løb jeg bare lige... Ja, han løb hallo, lige det er faktisk kløerne på ham. det er meget bedre at ikke at dø i stedet for på grund af. Ja, Jamen, han fik jo ikke mig kill. Det er kun tårn, så de fik ikke nogen penge af det. jo, de får stadig lidt penge af det. Ja, kun en Sgu lille ikke. smule. Ikke ret meget. Ja, men jeg kan ikke huske det. Nej, ikke når, Ikke ud- ikke når tårn gør det. Ja, det skal jeg Så mene. jeg prøvede, hvor jeg ikke fik nogen penge af det, hvor der... Jeg tror bare, jeg går top. Du kan ikke klare 2. No. Reporting in. Wow. 2, 3, 4. What are you fucking doing? Mundo, don't do it. It's a trap. Nej, Don't han er do lidt it. mig, hvis han vil det. Nej, jeg mente ham den. Jeg mente Trønda. Yes, Trønda sir. mere. Der med det fucking. Det sagde det jo. I just wanna stay here. Just. Swiftly. Ooh, I like my. Løb! Armed and ready. Ej, helt ærligt, det er mega nederen det der. Giv mig lige en håndtag. Ja, har du lige meget liv, jeg har? 60 liv. Jamen, det er ikke dig. Det er godt. Die, motherfucker. An enemy has been slain. Skal jeg så se at stoppe? Skal ikke. Team is a loser. Ser du det som... You are loser. Trend. Hvem har du stadig nogen, der skal til mig? You are loser, Trend. Der er ikke nogen, der skal til mig, vel? Jeg kan I'll ikke se scout nogen. Jo, ahead. de siger, cause yes, but no loser. Yeah. Jeg kan ikke se noget. Loser. Yes, Yeah, and you are big. No. hut, 2. You big no. Angreb.
Nej, og så bruger han ulti, så han ikke kan dø. Dammit. Jeg havde hans ulti, fordi så gør det sådan, at han ikke kan dø. Han ikke kan dø. Jeg nakkede ham der. Ja, men han kan stadig bruge ulti. Killing spree. Fik, ja, det fik. Jeg er stadig død. Jeg er plus 2. Hey, hvor lang tid har vi egentlig gjort det Vi i? skal Hvor lang faktisk tid? have- Så Ja, ses vi derude. Vi ses.